Zag, dus ja. Want ik heb een story voor het leven. Het strip voor traktor og så videre til forhandlingsmiddel og sådan. Hvor at, jeg har valgt, at vi skal bruge vi kunne jo bruge en spole. PlayStation 7 series. First we gotta extract files. Or only when the scope was open, then new folder. MR class lection series. Nu skal det komme noget meget her. Så OK. Så bør den nærmere. Så vi prøver at gå ind i mappen her. Så har vi alt, vi skal bruge herinde. Det er en stor pack med 4 mic-tasker og 4 skærbord, så mange skærbord. Og to skærbord her. Vi skal bruge den der. Inden vi gør det, så vi den her. Extract files. Nej, det kan vi ikke gå ind i den. Så er det de her tre filer her. Vi kommer det som her extract to. Film den igen. Den skal også bare ligge der. Jeg lige så lagt den. Vi lægger her ved tre. Så går du ind i den. Mig så skal der hvad nu bruger. Som sæt Astro på. Nu tager vi den lektion 77. Først vil gøre det er vigtigt, at du gør det her. Og du siger create camera. Du siger view camera. Så fucker du ikke noget kamera op. Så siger du. Og så går man op, så trykker man file. Import. Så kan du se, at det er sådan her. Så kan du se, at det er den her strip, lægger med andre ting. Men det er ikke på den her mappe her. Det er sådan. Så du går ind her, på et skrivebord, hvor du har lagt den, finder den. Der kan du se, at der står også noget med AdStrip. Og der står alle de andre ting. Så kan du dobbeltklikke på AdStrip, eller klikke på den og se åben. Så kan du rykke den rundt, hvor som du vil have den. Altså, jeg skal have min siden her på siden af den. Rundt der, hvor der står glas. Og ja, hvis du jeg gider ikke til at forklare dem, men rykker rundt med kamera og sådan nogle ting, så det må I. Det er noget med noget alt. Og så bruge musen, så man kan prøve at slippe frem. Så ser vi, om vi ser pænt ordentligt. Sådan der. Så kan vi så gå herover i attributes. Så scale til 2. Så bliver den lidt større, så kan vi prøve at sætte til 3. Så bliver det så langt der, at vi kan prøve at sætte til 4. Hvis I trin her. Og det vigtige er, at I sætter konto, og ikke noget andet.
Because if this is a dub that that's a story for us, I suppose you two have. I'm going to keep you on against you two command. Success. Oedipus Versa. Hvis jeg nu ikke har fundet den, som den sat der, hvor vi gerne vil have den, eller jeg har sat den der, hvor jeg gerne vil have den. I kan sætte den et eller andet sted. Nu sidder den der, hvor jeg gerne vil have den. Så jeg går i her. Så siger, nej, det gør jeg i først. Trykker jeg på, så siger Ctrl X. Trykker jeg på centerfilen for Dixion. Eller på mig, så er jeg ganske min kone. Så siger Ctrl V. Den sidder stadig som den skal. Så er det til. Der. Så kan man sige Ctrl D. Det er forkert. Så bliver den sådan der. Og vi kan trække den her over. Vi kan vente rundt en gang. Aha. Smart nu. Så den er plads igen. Så er den over. Sådan der. Så kan jeg sige. Så er problemet det. Så kan vi lige... så kan man så lægge sådan her, man siger. Ctrl A igen. Så kan man her. Vi kan nemlig sikkert lige sætte den på oven. Det gør jeg i hvert fald lige nu. Fordi vi har en aftale på Multiagro AS, at alle et stykke der bliver lavet. Vi skal lige sætte den på oven. Vi skal den på den der. Så skal den på den der. Så ud igen. Og så giver jeg altså bare lige tilpas den til den lige hvad der sidder der. Tid den lidt ned. Passer nogen lidt der. Sådan. Hvis jeg sidder den lige lidt stort, så siger jeg 2,8. Så er den tilbage. Ja, så passer den bedre. Så kan man lige gå ind på siden og så passer den lige nok med. Og den. Så sidder den derinde. Så trænger den lige. Så skriver man bare lige med den. Så måske lige der. Nu er det så stadig ind igen. Nu tager man for det så. Så er det lidt af den søren der. Sådan så der. Så. Så skal vi sådan. Slap bare, så sidder der sådan et stykke af foran os, og så begge sider. Så gør du det, at du går ud og siger View. Så jeg bare, man kan bare tage kamera 1. Hvis det gør det sådan her med, så kan man tage sig ret så. Så går du ned, så går du på kamera her. I Edit, så Delete, Gem. Hvis du så er min, og nu er du færdig, så gør du bare sådan noget. Nu gør du helt lort. Add to archive. Zip, det skal være en zip-fil. OK. Det skal den lige have over. Det er så færdig. Så, hvad er det, hvis den er færdig?
Yep, jump that. He's up in there. Ship out of again, any much further. Right, that was an engine. MF. Defense. Come here, that one. Boom, boom, come on down. Didn't even see much of that one. Can't do this, you know that. So, but anyway, yeah. Så åbner jeg lige hurtigt spillet, og så får jeg lov til at give jer spillet lidt. Så det gør selv spil. Så tager den. Switch unit screen. OK. Ind i bød. Ja. Så var det her. Men vi burde blive færdig med luk. Altså ja, jeg har kigget lidt på, om folk kan faktisk gå ind i stedet og og tjekke om det ligger. Og indtil videre har jeg ikke fået nogen, så er det jeg ved, at jeg er den første, der er gået ind in-game og tjekke om det ligger. Men hvis I hører om andre, så kan I jo lægge et link eller sådan noget i kommentaren, så kan andre jo også bare gå ind og kigge, hvis I får det her til det. Nu ser jeg midt der bliver. Hvis I er bare ligesom først. Sådan by the way, det her, der gør, at jeg kan have lige at se, det er en app, der hedder, ikke en app, en et bot, der hedder Hothider, hvor jeg trykker på alt, trykker på H, for at fjerne alt det der på skærmen. Ja, så vi går ind og finde. Jeg har så en, hvor den kategoriserer MR mods og normal mods. Jeg kører næsten på MR mods, jeg har nogle få normal mods. Så det er så den ikke MR, men som det vi gjorde, det var, vi tog den MR-version og gjorde. Så. Harvestes. Herinde. MR Class Lection 770. Det var den, der vi lejede med. Som I kan se, det popper ikke noget frem på billedet, for det skal man først selv lave. Men. Nu prøver at købe. Hvad står der der? Multi-Arc for AS. Multi-Arc for AS, Multi-Arc for AS. Og I så før, der stod ikke noget på den. Der stod ikke noget som helst på alle de der ting der. Før det kunne se det vi var inde i GE. Og ja, den virker uden problemer. Den kan køre, det er helt vildt siddende. Så ja, større problemer er det ikke. Jeg håber, jeg nåede den der lille korte tutorial på, hvordan man sætter adstrip på til Farming Simulator 2013. Det var alt for denne gang. Vi snakkes.